Ja, når jeg har fået sparet nogle penge op, det kan vi sige, så der kommer lige til at gå lidt, kan vi sige. Nej, nu, når jeg har været dernede, så det vi går efter nu, det er, at hun skal herop og blive herop. Så det er i hvert fald planen. Jamen det er jo, man skal have haft fast arbejde i mindst 3 måneder, plus at ens lejlighed skal være på et bestemt antal kvadratmeter, og så skal man stille en bankgaranti på 50.000. Det er der. Jeg har jo lige brugt 14.000 på ferie der, så skal jeg jo lige have sparet lidt op igen jo. Men det går som også er sådan forholdsvis stærkt, fordi hun har lige fået job der også, dernede også, så det er fint nok. Så kan vi spare op begge to der. Nå, nej, men hvad er det lidt har også ret, jo, kan vi sige. Ja, det er da i hvert fald en hjælp for mig, uanset hvad, kan vi sige. Nå, ja, bare on. Ja, det kan jeg godt.
Green, green, green. Okay, ja. Der er ellers godt knald på med det race, kan vi sige. Her er det 6 omgange, det er med at køre på en pro-server her, så der er ikke nogen hjælpemidler eller noget som helst der. Hvad siger du? Ja.
Bare give gas. Nå, jamen så. Så er det fint nok. Ja, det, så er der ikke. Ja, det, så er der ikke så meget sjov i det. De kører sæbe stærkt på den server her, jeg ligger nummer sidst. Ja, men der findes åbenbart nogen, der er bedre, og de kører sæbe med hurtigt. Man er næsten nødt til, hvis man skal op på samme niveau som dem der på de her pro-server her, så er man nødt til at have ret på. Det er faktisk rigtigt. Man har ikke helt de samme muligheder. Lige med at tage det køligt der. Hả? Nå, det er nede på Langeland. Der er lige noget byggeri der. Ja. Vi er ved at
at bygge en garage om til værksted, og så bygge en udstue til. Det er også samtidig med det. Nej, det er bare til, altså selve spæret og så videre der, det der er nogle tømmer der har klaret der, men ellers alt der stæerne der, det jeg er uddannet væksthusgartner. Væksthusgartner. Men derfor kan man godt være god til at lave alle mulige andre ting, kan jeg sige. Ja, det er det. Og det er bare selve projektet der, kan vi sige. Når det er så overstået der, så er der jo så ikke noget at lave igen, kan vi sige. Ja, det er også helt klart. Jeg søger jo samtidig med nu her, så jeg gerne skulle have noget, når det er overstået der. Jo, nej, ja, så jeg Gartner det er sådan rimelig svært nu en dag, fordi man skal konkurrere med de plakker der, kan vi sige. Så det er lidt derfor, jeg gik væk fra det. Men jeg har jo også gået på business skole der, på handelsskole der. Så ja, det har jeg også som tilstødende uddannelse der, så så egentlig så kunne jeg også vælge, hvis jeg kunne få noget kontorarbejde og sådan noget der, hvis det var det. Ja, det er der bare ikke så mange penge i. Det er kun lige sådan en 3-4 gange om året, hvor der er gode penge i det, lige når det er sæson der, du ved, sådan ligesom morsdag og sådan noget der, og til jul og sådan.
Og når det bliver forår og sådan. Så, men nu må vi se. Damen der, hun arbejder på Shells store kontor nede på Filippinerne der. Det er vist også et udmærket job der, tror jeg. Altså, selvfølgelig hvis man kunne så få dem til at give en anbefaling, så hun måske kunne få arbejde i deres hovedafdeling herop. For så, hvis man gør sådan, så kan man jo få det man kalder for det green card jo. Så det gør det helt klart nemmere for os, der kan vi sige, hvis det var den vej rundt der. Så. Fordi så skal man nemlig ikke stille den der bankgaranti der. Så, men nu må vi se, hvad der sker. Vi arbejder i hvert fald på sagen der, kan vi sige. Når det er sådan, der er baner, det er ikke sådan en stor åben verden der, eller hvad? Okay.
Der må du bare prøve igen. Ej, så er det ikke sjovt længere. Det kan jeg godt følge dig i. Ja. Ja, altså skulle du shareplay med en, som der ved, hvad han laver jo. Goddammit. Så holder der en lige i et sving der, så er der et stykke totalskadet BMW. Jo. Ja, så må jeg jo lige trille en tur i pit. Det var fordi jeg kom lige rundt i et sving ved pitten der, så var der en der var kørt galt der, så kunne jeg ikke nå at stoppe jo. Så knalder jeg bare ind i ham der. Så fronten den er bare fuldstændig smadret. Det var da godt, det kun var kvalifikationen der. Sådan der, så se dem reparere. Røg min plads godt nok i kvalifikationen der, men som jeg siger, man kan nå at sætte en ny tid der.
Så kom jeg ud på banen der. Pis. Det er det med, når man lige skal have varmt dækkene op, der du ved. Sådan der. Ja, så starter jeg bagerst i det her felt her, så må jeg se, om jeg kan nå overhale nogen. Jeg nåede ikke at sætte en tid til kvalifikationen der. Satan, folk de kører røgen her. I hvert fald nogen, der ikke kan finde ud af at køre. I hvert fald lige da der blev grønt lys, så begynder folk bare at køre hinanden af. Der var lige sådan en 3-4 stykker, der kørte galt der. Fint, så får jeg lige 3 nye pladser der. Og så lad der være, din idiot. Hey, come on, you idiot, okay? Ej, bare en kugle. Hvor fanden? Fordi så overhælder jeg ham der. Så når han kommer op på siden af mig, så prøver han på at køre mig af. Satan. Magen til spade der. Skal jeg?
Jeg trykker der bare på share-knappen der, så skal du bare følge anvisningerne på skærmen der. Nej, det er jo gratis. Men den bedste streaming-account, det er det ved Twitch. Der har man den bedste kvalitet. Den der Ustream, den er ikke lige så god. Nice one, that was the fastest lap of the race. That's the fastest lap of the race. Great lap. Nu har jeg sådan egenhentet ham igen, ham der. Ja. Og der er payback, det er helt det.
Så kører den galt. Okay. Så er man en god træning i hvert fald, hvis man svinger rundt i udrustningen der. Det sker et i dag. Det sker bare et i dag. Spændende. Så var jeg lige ved at have ham før målstregen der, og så kommer jeg til at køre op over i det der køber der. Lavede den jo lige en 360 graders vending jo. Ej, det var så også nok til, at jeg ikke nåede at overhælde ham før modstregen der jo. Men jeg tror lige, jeg finder en ny server, fordi den der kører på nogle af dem der kører på den server her, de kører i hvert fald ikke clean i hvert fald, det er helt sikkert. Ja, det vil sige, det vil sige, så man ikke ligger og kører stockcar, man ikke kører ind i hinanden, og når man overhælder hinanden, så er det uden at der er kontakt mellem bilerne der. Det ved I, som når man kører race i virkeligheden jo. Nå, så må der lige være et par minutters pause til at få noget at drikke der, tror jeg. Ja, jeg sgu også. Og det er det gode ved, når man har trådløs headset der, så er der ikke så mange problemer med, at man skal sidde og rode med den der ledning der. Det kommer selvfølgelig også an på, hvor meget man gerne vil investere i det, kan man sige. Men det er i hvert fald, ja, det er i hvert fald et udmærket headset, det jeg har der. Hvad? Jeg siger, at det er i hvert fald et udmærket headset, det jeg har der.
Nej, det er det ikke. Jeg havde Playstations trådløs headset i starten der, men det er godt nok noget bras. Det er til 4'eren. Det holder ikke. Det holder ikke strøm selv lang tid, og så videre der, så købte jeg, i stedet for, så købte jeg det der SteelSeries H Wireless der. Det er bare kris. Men det koster så også, hvad er det, 2.000 for et headset jo. Det koster 600 eller andet omkring, mener det. Men det koster 600 eller andet, hvad det Sony's der. Så, men kvaliteten af det er altså også derefter, kan vi sige. Men det andet her, det holder strøm i næsten 20 timer ved konstant brug. Plus at så følger der sådan en mixerstation med der, så man bare slutter til Playstation der, hvor man så også kan det, når man skal lade det op, så behøver man ikke sætte en USB-stik til, fordi man kan bare skifte batteriet ud, og så lade det op, og så sætte et nyt batteri samtidig med, for der følger to batterier med der, så man har aldrig nogensinde det problem med, at man ikke har noget strøm der, for man kan bare lige skifte rundt der, så er man kørende igen 2 sekunder efter. Er også lyden der, den er også virkelig god der. Det er helt sikkert. Jo, det kan jeg godt. Jeg købte det ved coolshop.dk der. Men jeg kan godt lige finde et link til det der. Og jeg lige sende til dig. Hvis de har det stadigvæk. Ellers så skal jeg for nok lige finde et link til dig, hvor det også er samme pris der. Nå, ja. Men det er et rigtig godt headset der. Ja, det kan du også have, fordi den der mixerstation der, som du slutter til Playstation der, som du bare kan have stående oven på Playstation, der er flere tilslutningsmuligheder, så du kan have dit surround sound anlæg sluttet til der samtidig med din Playstation der, og så videre der, samtidig med at man kan slutte sin telefon til, hvis man nu for eksempel lige holder fest der, og lige skal spille musik fra sin telefon eller sådan noget der, så kan man også gøre det. Nej, det, det kan man ikke. Hvad? Det skal gå via den der mixerstation der, som man sætter oven på sin Playstation der.
Men det, designet af den der mixerstation, det er også rigtig godt lavet. Der er et display i selve mixerstationen, der hvor man hele tiden kan følge med i trådløst, hvor meget strøm der er på ens headset, og hvor højt der er skruet op, og hvor meget strøm der er på det batteri, man er ved at lade op, og så videre der. Plus at man kan også indstille headset til, når man for eksempel spiller der, når man så snakker i en chat, så skruer det selv ned, mens man snakker der. Når man så holder op med at snakke, så skruer det selv op igen. Sådan, det er rigtig smart. Men altså, når man er i en chat, som vi er nu, så det er jo rigtig smart. Plus i selve headsetet, der er sådan, så man kan slutte et andet headset til. Altså hvis du har et headset med ledning der, så kan du lige slutte det til også, hvis der er en, der sidder ved siden af, der gerne vil høre med. Det, det er i hvert fald smart, der kan vi sige. Ja, men der er det jo så det smart, der at man lige kan slutte et andet headset til, bare lige. Det er skismart. Der var det, altså skal vi lige. Så må det være headset. Headset. Playstations headset wireless, det koster 658 kroner her. Skal jeg lige se, om de har det andet der stadigvæk. Nå, det var i hvert fald ikke en vare, de førte mere der, så må jeg lige se, om jeg kan finde det et andet sted. Hvad med på Amazon.com der, det er jo, hvad det fra England der plejer de også nogle gange at have en god pris der, hvad så det? Nå, okay, ja. Ja. Der er i hvert fald her ved Elgiganten, der koster det 2099. Men det er jo så også mig for et headset, det er jo. Har det i hvert fald sådan der, så har jeg lige sendt et link til dig. Så kan du lige selv søge videre på en butik derovre i Norge der, som der muligvis har det, hvis det var det.
Nå, hvis du... Nå, ja. Okay. Nå, jamen, jo, jamen, der er jo... Ja, altså, SteelSeries H Wireless, der... Nej, 2099. Ja, den norske side af, hvad det... Valgiganten, der har de det også derovre, ikke? Ja. Men også det der med, når man har det på sit hoved der, det føles også meget bedre at have på sit hoved i lang tid ad gangen, end det de har lavet på PlayStation der. Ja. Buhu! Okay, hvordan kan det være, at den er i dårlig kurs Norge, der ellers verdens rigeste land der? Nå, ja, for jeg synes det ellers, når man ser noget om det der, kører pengene der bare ind hele tiden. Nå, okay, ja, men jeg tror stadigvæk, selvom det ikke lige går så godt nu, så er det i hvert fald ikke verdens fedeste, i hvert fald, det er helt sikkert. Okay, men, men ja, nej, det tror jeg ikke engang passer til PlayStation der. Nej, men jeg siger, at jeg tror ikke, du kan få det til at virke til den PlayStation, det der version 3 der. Jeg mener ikke, det er kompatibel. Men i hvert fald, det ret, jeg gerne vil have, når jeg også lige får spillet op der, det der, der lige er kommet på markedet, det er også det der Logitech G29 der. Øh, Jamen, det er kvaliteten jo, det er jo, det er jo et dansk mærke jo. Er det ikke? Det mener jeg bare, det var engang.
Jeg mener, det var en gang. Skal jeg lige prøve... Må jeg lige prøve at se, nu bliver jeg da lige i tvivl. Skal jeg da lige se, hvor jeg stammer fra. Det må man jo se, hvis man trykker kontakt os, så må man jo kunne se, hvor de er fra. Ja. Nå, jo, her der er about. Nej, du har sgu ret. Det har aldrig været dansk, men til gengæld så er det fra Schweiz. Ja, altså alt hvad der kommer der, hvad der er lavet inden for EU. Ja, ja. Så det står der i hvert fald her, at det blev grundlagt i 1981. Ja. Jeg er lige inde og læse på deres hjemmeside der. Så. Nå, ja, der kan man bare se, men i hvert fald Logitech, det er i hvert fald også vildt god kvalitet. For jeg har deres surround sound set der, den sådan ja, nu skal jeg lige se hvad model det hedder der. Nu skal jeg lige se. Det er med en 10-tommer aktiv shot der. Det der surround sound set jeg har der. Logitech det til den pris der, jeg mener det koster 2.500 der, men det er jo certificeret med den der biograflyd der, hvad det THX der. Så det spiller bare knivskarpt hele vejen op. Der er ikke noget knas overhovedet. Lige mig, hvor meget man skruer op der, så er det bare knivskarpt der. Så ja. Nå, jamen der kan man bare se. Nå, jeg havde ellers troet, de var danske der, men det var det så ikke. Jo. Nå, der... Ellers kan du jo bare gå ind, hvis du gerne vil høre en masse om det, så gå der bare ind på YouTube og høre på nogen, der anmelder det der. Det gør jeg altid, når der er nogle ting, jeg gerne vil købe det, så gør jeg det først. For at høre, hvad andre folk siger om det der. Fordi så er man også sikker på, at man ikke køber noget bras der, kan man sige.
om... Nå, ja, så kan jeg jo ikke se det jo. Nå, ja, det kender jeg godt. Det der. Som, der er jo nogle grafikkort til for eksempel stationære computer, der, der, der understøtter, så man kan have 3 skærme til. Nå, det er bare sådan et adapter der, eller hvad? Ja, det er faktisk meget smart, hvis man gerne vil spare penge den vej rundt, og man ikke gider købe de der dyre grafikkort der, kan man sige. Hvis det var det. Ja. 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 Men til gengæld med det der Windows 10 der kan man jo have der er der sådan en funktion, hvor man kan have flere skrivebord der, hvor man bare lige kan skifte mellem vinduerne, bare lige ved et klik der. Det er sådan rigtig smart. Så er man jo ude over det der med, at man skal have flere skærme der, kan vi sige. Det kan man godt med Windows 10, kan man have 2 ting kørende samtidig på skærmen der. Jo. Altså jeg kan godt se, hvad du mener der. Det, det kan jeg. Ja. Nå, tror jeg skulle jeg vil smække Battlefield 4 i maskinen der, tror jeg. Nå, ja, det er jo almindelig hverdag i morgen jo. Det er det jo. Ja. Ja, jeg har lige en næste uge med der, så er min ferie også slut.